en cigaret? Nej tak, jeg ryger ikke. Det er altså ikke, hver dag, jeg ser rundt med fremmede kvinder på stranden. Mig og min kone, vi er lige kommet hjem fra Canada. Der har vi været de sidste 4 år. Vi boede hos en af hendes veninder. Min kone, hun går sikkert allerede leder efter os. Hun tænker, hvor jeg er henne. Er det, jeg bliver nødt til at køre dig til stationen? Vi kan ikke gå tilbage. Ja, altså, jeg tror, det sidste tog er gået. Jamen, vi er nødt til at forsøge. Er det ikke i orden, at køre dig til stationen? Jeg kan ikke gå tilbage med dig, så tror hun, vi har lavet noget. Jo. Kom. Jeg skal altså have min kog og min taske til festen. Er det nødvendigt? Ja, fordi jeg skal ikke komme bil med hjemme. Ja, så må vi gøre det. Ja, skynd dig. Og hvis du møder min kone, så sig, at du fik migræne. Men Og at Men jeg fik ondt af dig. jeg har jo stået og hoppet og danset hele aften. Ja, men det kan godt komme hurtigt sådan noget. Sig et eller andet. Okay. Skynd dig. Så du min kone? Jeg ved ikke om... Jeg tog nogle chips. Så du tips? Ja, og noget vin. Så du en dame med krøller? Hun bliver permanentet. Og det... Hun har sådan Ja. fald i krøllerne. Ja, det tror jeg nok. Og hun glad. Hvordan hun smilede. Så det tror jeg. Er du ikke sød? Vil du ikke? Nej, tag nogle plastikkrus, eller hvad med at drikke flaske. Jo. Min kone, hun tror, vi har været sammen. Du kender ikke min kone. Vi ramte en. Vi ramte et eller andet. Hvorfor fanden siger du ikke noget, mand? Lad ham kigge på køre. Kan vi ikke ringe til... Nej, jeg har drukket. Vi skal ikke ringe til politiet. Prøv at, jeg skal bare have ham væk fra mig, inden der kommer en bil. Så. Løb ind i bilen og tag en skov. Løb ind i bilen og tag en skov. Det er dem, der er skrevet. Kom nu! Jeg står altså oppe på stationen
Kan du ikke komme og hente mig? Ja. 5 minutter? Tak. Hej. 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 Var det en god fest? Ja, det er fint. Godt. Ja. Der var ikke flere busser? Nej. Hvad fanden er det, der ligger der? Skulle der nogen der? Skal du have et lift?